Er vi klar? DK's, som har tjent allerflest penge i Fortnite. Den eneste i Danmark, som har vundet World Cup. I tror nok selv, I måske ved, hvem den rigeste Fortnite-spiller er. Men tro ej. Jeg tror faktisk, jeg kender en, som er endnu rigere end Thomas HD, Anas Flik osv. Fordi der er nemlig en ukendt dansker, som ikke ret mange kender, som vandt World Cup i Creative dengang. Og han er altså den i Danmark, som har tjent allerflest penge. I dag tager vi et lille kig på de 10 Fortnite-spillere, som har tjent allerflest penge her i Danmark. Hvis der I godt kan lide at se sådan nogle ting, hvor vi tjekker forskellige spillere, rater folk i forhold til deres montage, det kan være, hvor mange penge der er. Så husk lige at give den her video et like, husk at subscribe. Og alle sammen husk at bruge kode Tonse ned i den her video. Så vi har altså sat en lille liste op her. Jeg tænker lige at komme til at stå op. Vi har altså en der hedder Sand. Vi har en der hedder Bøjer som I kender. Thomas, Klusia, Severin. Måske ikke et navn I kender. Anas, Flik, Kaiser, Skram og Swag. Jeg tror faktisk ikke Swag var i top 10 af de fleste. En af de danskere som havde tjent allerflest penge i Fortnite. Men det har han altså. En af de bedste i Danmark. Og jeg synes faktisk vi skal starte fra bunden af. Og fra bunden af det er faktisk Swag. Fordi jeg vidste faktisk ikke at han havde tjent så meget, men Swag han har altså tjent rigtig meget. Han ligger stabilt nummer 10 af alle dem her. Jeg synes helt klart at vi lige skal se en lille highlight fra vores allesammen Flames og Swag. Okay, så vi har Swag her, og det som den side som jeg kigger på i dag, det er altså en side som hedder, det er ind under Fortnite eSports søgning, og jeg ved ikke helt om den er 100% opdateret, men der står via den her at Swag har $44,200 tjente Fortnite dollars kroner. Så det er rimelig godt klaret af vores lille Flames Swag her. Ej, et varmt klip det her, Swag. Ej, Swag han er så fucking dygtig, altså. Prøv at se ham. Fuld peace control. Mangler næsten lige alt, men Swag han er, han får bare ting. Det er sjovt, hvis Swag ikke kan få plays til at se hurtigt ud. Jeg ved ikke, det er ligesom, at han bare flikker og kaster musen rundt. Der dræbte han lige Guild hen. FNCS winner. Pablo Wingo, også en dansker, han lige dræbte der. Alle de ting han gør, han får dem til at se sådan hurtigt ud, hvis man kan sige det på den eller anden måde. Det er ligesom han fremskynder dem. Jeg ved ikke hvordan jeg skal forklare det, men han er fucking dygtig. Jeg har sagt det før, han er sgu en maskine. Swag er bare en kæmpe maskine, okay? Og så en plads nummer 9, som en person I faktisk ikke kender. Det er altså en der hedder Severin, og det er så altså ham her. Og vi kan lige tage frem, så tænker jeg sikkert, nå Tonse, hvem er Severin? Det er så altså ham her, og I tænker sikkert, hvad for nogle placement har han fået? Fordi vi har aldrig hørt om ham før. Han har altså fået en anden plads i Summer Skirmish, han har fået en tredje plads i Fall Skirmish, og han har fået en tredje plads mere i Fall Skirmish Club Standing. Og så tænker jeg, okay, hvad fanden er det for nogle turneringer det her? Den største turnering her, hvor han vandt 30.000, det var en duo. Hvor man blev sådan invited af Epic Games. Og jeg mener faktisk at han spillede sammen med Kaiser og blev nummer 2, og de vandt $30,000 hver dengang, Kaiser og Severin. Og så fik han noget forskymme som man også var inviteret til. Det var sådan man kunne lave sådan nogle inviting, og så hvis det var at dine ting var gode eller andet, så blev du invited. Og så var der bare, altså bare du blev invited, så var der bare 3 millioner milliarder til dig altså. Og så var der et eller andet med en af de ting. Jeg snakkede nemlig med Severin dengang, fordi det var en af mine gode venner. Det var sådan noget med at de skulle spille golf. Kan I huske dengang, at der var på de gamle map, var der sådan en golfbane, så skulle man spille golf med de der, og så skulle man se, hvem der kunne lave det længste putt og alt muligt. Severin, det er altså ham her, han spiller ikke mere, ved jeg, så kan vi lige høre en reaktion på dengang, da de vandt 400. Ja, hvad var? Kaiser og Severin. Oh my god. Fuck. De blev altså 44 i point. Delt første plads, det kan jeg ikke sige, men de vandt på tiebreaker. Og de placerede bedre. Se, altså det gik fuldstændig amok. Altså det, I kan lige se det her, det er Severin, det er ham her der sidder her. Basically jolly. Og ham her ikke, han har sådan, han elskede Moses. Jeg har to eller en rundt om, som ikke er edited nu. Han elsker, oh my god, jeg så lige der. Han elskede at spille, han har sådan 10 forskellige Moose. Altså han havde G-Pro, han havde alt muligt, altså mega mange sindssyge Moose, som han hele tiden spillede med. Lad os lige se om der er nogle gode sjove clips med ham. Jeg kan godt se det er lidt ældre Fortnite, fordi han var altså rimelig crack den her gang, hvis I skal tænke, hvis I skal miste. Og nu falder han ned ad døren. Okay. Jeg forstår det ikke. Jeg røg igennem et lort, dude. Men det her, det var altså nogle af de helt mest cracked Fortnite-spillere dengang. Det var nogle af godterne dengang, som jeg snakkede faktisk meget med. Lad os lige se, montage-klip har han her. Lad os se her, hvad han har i montage-klip. Bygge op her. Altså det her, det var jo sindssygt dengang, man kunne bygge sådan her. Dude, I'm fucking outplaying these bitches. Get the fuck out of here.
What the fuck, okay. Men Severin her er altså på en, en 9. plads, og med en samlet lige over Swag faktisk. Jeg ved ikke om måske den er, jeg ved slet ikke om lige om Swag, den er helt opdateret. Men i hvert fald lige ifølge den her liste, så er han i hvert fald lige over Swag. Og han har altså på $49,850 har han vundet igennem Fortnite. Så en god slat monies. Og fra en som også blev nummer 2 sammen med ham, det er altså Kaiser. Kaiser er den 8. rigeste Fortnite spiller vi har i Danmark, og Kaiser er også en mega mega OG spiller. Spillet blandt andet helt ned tilbage fra season 3, 4 stykker af. Har spillet for Atlantic, der hvor den er Mitros klub eller Mitros organisation dengang. Og ja, hvad skal vi sige om Kaiser, han spiller med Flowis nu, og han er også bare en maskine. Han er også nok DK's bedste boomer. Altså Kaiser, han er 25 år. Altså han er 2 år ældre end mig, og prøv lige se hvor cracked han er. Han er så god. Så Kaiser, det er et helt andet niveau. Han er helt vild. Han er jo in-game leader for Flowis og dem. For Flowis og Hellfire, fordi at, de er jo sådan små børn, som, som man skal styre jo. Men Kaiser, 25 år, og han bare er en maskine derudaf. Han er vist verdens bedste, ældste spiller. Prøv at se, hvor cracked han er. Han er så 25 år gammel. Det er altså kun børn, som er 13-14 år, som vil være så cracked som ham her. Han er så god. Og Kaiser er også et rigtig, rigtig stabilt aim. Prøv at se, hvor hurtig han er også. Kaiser er faktisk lidt ligesom Swag. Hans play ser også meget hurtigere ud. Altså alt det han laver, det går altså mega hurtigt. Åh, jeg troede lige han no-scoped et eller andet. Kaiser er også faktisk kendt Kaiser også kendt for den i Fortnite community, der ham der kan allerflest glitches og bugs i Fortnite. Kaiser han kan nogle vanvittige glitch. Eller dengang i de early Fortnite sæsoner, der kunne Kaiser alt muligt sindssyge alt muligt sindssyge glitches og så videre. Okay, og lad os gå videre til syvende rigeste Fortnite spiller. Det er Skram, som stadig spiller Fortnite her. Skram, som er den syvende rigeste Fortnite spiller. Han spiller blandt andet med tidligere spillet med Refsgaard. Spiller duo med Refsgaard. Spiller også tidligere trio med Mester Savage. Så det er også vold nice. Jeg synes vi skal se den her. Den har jeg faktisk ikke set der, hvor han har joinet hans organisation Nordwind. Skram er også en marker, som også har spillet i rigtig rigtig lang tid, som jeg også snakkede med dengang i sæson 2, 3, 4, 5 stykker der. Vi skal lige huske at sige selvfølgelig at Kaiser har en samlet, han har en samlet win i Fortnite, som er på $83,345. $83,000. Så kan I prøve at selv søge på Google, hvor meget $83,000 det lige er. Det er altså rimelig sindssygt. Men lad os komme videre til Skram, som har tjent endnu flere penge end Kaiser her. And I won $30,000 in that tournament. I'm very excited. Vandt 30.000 via Winter Royale, som var en af de største, eller var en af de første store turneringer. Så står han sgu der. Scrammy boy. Konrad hedder han faktisk. Ej, så er der bare lige sådan en t-shirt der med på Fortnite skin. Det ser sgu da helt varmt ud. Og det er en varm montage der, eller highlight video. Det minder lidt om Flea og hvad hedder det nu? Ja, og Milan eller hvad han hedder. Nå. Jeez, en montage. Der spiller han med Refsgaard og Andretta. Oh, jeg ved faktisk ikke om Skram noget at spille med Mr. Savage så. Let's go, Skram. Skram var også en af de to danskere, som var med i ESL, som I kender fra Fortnite. Eller ikke fra Fortnite, som I kender fra Counter-Strike ESL, som en af verdens største CSGO-turneringer. Skram og Bøjer, som var en af de to danskere, som var med til verdens første Fortnite-LAN faktisk. Det var faktisk før World Cup ESL, så var det største, eller det var det første store Fortnite-event, LAN-event i hvert fald. Så der vandt han også mange penge. Let's go, Skram. Skram er en maskine. Og Skrams samlede Fortnite wins her, det kan vi lige se her. Det er altså, okay, shit, han er meget. Og det her, det er endda kun for 20, eller for 19 noget. Åh, nu er han også noget for 20 her. Men her er altså virkelig, virkelig mange dollars her. Men Skrams, hvad hedder det nu, total Fortnite wins er $122,000. Det er, og Kaiser var altså sådan noget 83, altså det er altså noget af et spring, som Skram her, han fik. Så det er altså også et stort cadeau her til Skram. Okay, så lad os tage videre til en nummer 6. En tidligere, ikke en tidligere, en World Cup Pro spiller her. Og det er altså, eller ikke World Cup Pro, en World Cup spiller. Det er altså Klusia her. Klusia, som ligger nummer 5 i Danmark, som har tjent allerflest penge. Det var altså ham, som var den allerførste dansker, som kvalede. Den eneste dansker, der faktisk kvalede i solo dengang til World Cup. Lad os lige se den her artikel her. 18-årige dansker skal til VM i Fortnite for $500,000. Bare for at deltage. Det er altså Klusia, det her, boys and girls. Lad os lige se det her interview. Bruger Jonas Koldkær rigtig mange timer om dagen foran skærmen? Måske 6 timer eller sådan. Fortnite er hans fritidsjob. Jeg spiller måske 6 timer. Og nu har det hårde arbejde både frugt.
Han skal nemlig med til verdensmesterskaberne i USA. Ja, overvældet, tror jeg. Det er fandme noget af setup af... Fandme en dreng i røv. Tilbage i maj kvalificerede han sig i kategorien Fortnite Solo. Det er fedt. Og på overvej... I kvalificerede han sig så også til duo. Ja. Jeg måske lægger mere tid i det end mange andre, så... Overvej Klusia. Klusia var den eneste dansker, som kom med i solo, mand. Og så kom Thomas H.D. med ham dengang. Det er lidt akavet interview. Du skal fortælle dig, Klusia, 500.000 kroner, det er en halvdel af 1 million. Det er 500.000 danske kroner. Men det er altså Klusia, som hvis I ikke kender ham. Klusia var altså ham, som også var sammen med Thomas H.D., som kom med til World Cup. Og han var den eneste dansker, som kvalificerede sig til World Cup. Og Klusias total Fortnite earnings, det er 138.100 dollars, som smider ham på nummer 6 i Danmark. Big cadeau til Klusia. Og så går vi altså over til top 5 nu. Top 5, en person, som I kender, blandt de tre bedste i Danmark. Anas er altså den femte mest tjente Fortnite-spiller i Danmark, vi har. Og lad os lige tage et lille klik. Det her, det er et eksemplar på, at der er rigtig mange, der snakker om Anas, fordi han er ikke mekanisk dygtig, men Anas aim i Fortnite, ikke? Det er fandme sindssygt. Og hans måde at tænke på, når han spiller... Den er også helt sindssyg. Du ved, Anas gør sin ting stille og roligt. Han gør alting sikkert, laver ikke nogen fejl. Anas er bare sådan, han er bare en fejlfri spiller, basically, når det er, han spiller. Oh my god, et play der, Anas. Jeez! Anas, hvem der rigeste Fortnite-spiller? Det ved jeg ikke. Det havde måske ikke set. I troede måske sikkert, at Anas han var højere. Men jeg ved faktisk ikke lige, om den her liste, om den er fuldt opdateret. Det burde den være. Men nogle gange, så kan det godt være lidt langsom. Men lige i forhold til nu, og hvordan vi filmer den, og hvor tidspunktet, så er Anas den femte rigeste Fortnite-spiller lige pt. I Danmark. Og lad os gå til nummer 4. Også en af de, som I nok også kender, en af de fire bedste, ja, eller de tre bedste her i Danmark pt. Det er altså Flik, en spiller, som også har spillet i vold lang tid. Lad os se Flik her, hvad han kan. Flik her, den mekaniske gud. Virkelig, virkelig god her. Flik, han har altså altid været mekanisk god. Også siden dengang i early stage. Der var Flik også en af de bedste i creative i verden. Han har altid været mega god i creative. Men så med tiden, der har han spillet mindre creative. Men Flik kan bare spille. Han er bare så god mekanisk. Altså, han er ikke sjov at spille med i en box. Snipe! Dead. Flik er også en kæmpe maskine. Så går vi altså stadig videre her. Flik, eller lad os lige se her. Anas er her, som er ligger nummer 5. Danmark, han har tjent 152.000 dollars i Fortnite. Og på det overvej, Anas, han begyndte faktisk at, sådan, at poppe efter World Cup. Altså sådan, det er altså virkelig, virkelig på kort tid. Anas, han er kommet frem og tjent rigtig, rigtig mange penge i Fortnite. Så det skal I lige huske at tænke. Flik, som er nummer 4 her. Og Flik, han har altså tjent 168.000 dollars. Så skal vi se her. Den tredje mest Fortnite-spiller, som har tjent allerflest penge, det er Bøjer, som er nok den mest legendariske Fortnite-spiller, vi har inde i dansk Fortnite. Han er den, som alle kender. Han er den, som Michael Laudrup inden for fodbold. Det er ham. Hvis man tænker dansk Fortnite, så tænker man måske sådan en legende for Danmark. Så er det Bøjer. Og I vil se her, Bøjer Winter Royale. Dengang sindssygt clutch her. Altså, det her ikke clutch, det gik verden over. Det her clutch, 0 match. Så går Bøjer i gang. Bøjer her, dengang her, ikke? Der var han altså Danmarks bedste. Det var her alle sammen. Altså, det var simpelthen så sindssygt. Og det her, det er så Winter Royale, som var den første turnering, som var kvalet. Åben kval for alle sammen. Bum. Prøv lige at overveje det her glotch her. Ingen match stadigvæk, og han får bare kills. Han har 5 kills lige nu, eller hvordan? Nej, Bøj, han har 6 kills. Tager et lille match der, og man får flere bo- Og i dengang, så kunne man få bonuser, hvis man tabte. Ej. Skal han bare ud og have kills? Eagle. 10 kill glots. Det der, gutter, det er så sindssygt, det er glots dengang der. Og det, han vandt så mange penge dengang. Som det står lige herinde, så har han altså 212.000 plus dollars. Altså, det er helt sindssygt. Hans bedste achievement, det er altså World Scrimmage, som han vandt. Han har også vundet Club Standing. Og Bøjer var også en af de to danskere, som var med i ESL dengang. Så det var helt sindssygt. Jeg kan ikke lige se, hvor ESL det var. Ja, Bøjer blev nummer 2 i den første store LAN-event, der var i EU. Vanvittig maskine. Også en af mine gode venner elsker Bøjer. Han er virkelig en maskine.
maskine. Så skal vi gå til nummer 2. En person, vi alle sammen kender. Danmarks PT bedste spiller, Thomas HD. Thomas HD, han har jo altså tjent så virkelig mange penge her for tiden. Været med til World Cup, også sammen med Kluge. Dog ikke solo, men i duo, som faldet i sidste øjeblik. Thomas HD's total earnings er 275.000. Og lad os bare se en Thomas HD montage. Vi elsker at se Thomas HD. Den her kan vi da se. Prøv at se det bue her. Prøv lige at overveje. Det var den her sæson, hvor der ikke var nogen bue. Men Thomas HD er ligeglad. Han bruger sgu da bare buen som sniper, mand. Og Thomas HD ikke. Han er jo den mekaniske og den med det gode aim også i den her trio her. Thomas HD er så virkelig, virkelig fucking god. Ej, hvor det er sindssygt, hvor mange han rammer med buen. Hvad? Rammer han altså lige 200 i boppen. Hold da op, et klip også. Thomas, han har bare et eller andet med folk, eller ting, der kan skyde long range. Det er bare, der har han bare et sniperscope. Ej, hvor der mange bueklips. Ej. Hvad foregår der? What? Det er bare rent bueklips. Altså, Thomas HD, Danmarks bedste spiller PT. Altså, det er Danmarks bedste spiller. Ingenting her. Er vi klar? DK's, som har tjent allerflest penge i Fortnite. Han vandt virkelig, virkelig mange penge. Han vandt World Cup. Han er altså den i Danmark. Den eneste i Danmark, som har vundet World Cup i Fortnite. Og som er den, som er mest ukendt. Fordi han er nemlig stoppet med at spille Fortnite. Simpelthen efter han vandt World Cup. Så gad han sgu ikke mere. Men det er altså sandt. Det er altså World Cup Creative vinderen. Han vandt altså i en turnering 1,3 millioner, og som blev splittet her, så han vandt altså 300.036, plus der så vandt han også noget andet her også, som var 5.000 oveni, så han har fået 341.000 dollars. Altså, what? Og det er altså sand her. Lad os lige se her. Så her er sand. Det er altså ham her, der er hernede. World Cup Creative. Han vandt sammen med Scissors, som lavede alle de der Death Run. Han var så god til Death Run. Så kan I se, at nu står der 21.20 med coins. Sand her. Nu skal han bare have én coin. Så har han altså vundet Fortnite World Cup. Det er ham, der har glutchet. Scissors, Suso, Tyler er altså døde. Så derfor er der kun én tilbage. Ellers så bliver det en tie. Prøv at se her. I stedet for at Sand han stoppede op og tog to coin og vandt, så hoppede han altså videre. Så står han her og tænker han, hvad gør man? Hvad skal jeg gøre nu? Og han skal have minimum to coins mere for at vinde. Så det var sådan, spørger han ligesom sin teammate, skal jeg bare tage den der coin og så gå videre? Og så håbe på, at vi kan tage den anden coin. Han sidder og diskuterer med sin teammates nu. Jeg får helt kyldegisninger på at se det igen. Det var så sindssygt. Og ingen vidste, at han var dansker. Lige pludselig fandt vi bare ud af, at han var dansker. Og så var der bare sådan, en dansker, som har vundet World Cup. Så hopper han. Der, så vandt han World Cup. Oh my god. Prøv lige at se, jeg får goosebumps. Oh my fucking god. Det er altså den dansker, som I nok ikke kender. Han er den ukendte dansker, som har vundet World Cup. Ej, stort respekt til Sand. Og ved du hvad? Han tog bare pengene. Og så sagde han bare, ses. Det gad han sgu ikke mere, det der. Det er så sindssygt. Men det er for sindssygt. Så Sand er altså den i Fortnite, som har tjent allerflest penge. Og med det, så synes jeg, at vi skal runde af med sådan en god video. Tusind tak for jer, som så med i den her video. Alle sammen, husk at like og subscribe. Husk at bo god i Tonse. Vi ses. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win. Yeah. LA BB, who we running with. Yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Yeah. State your name.